Og Pernille, der rengør væggene i 14B. Må jeg lige se? Det er helt rent. Resultatet? Det er helt rent. Okay, der er lige lidt. Det er rent i forhold til før. Okay. Der er ikke så mange pletter nu i hvert fald. Den er hvid. Se. Ja, vi skulle have lavet en før efter. Okay. Vi skal finde et godt skab her. Okay, det er lidt svært. Det tager lige lidt tid at beherske det her værktøj. Og gulvet kan den også tage. Det er meget smart. Kan den komme ind her? Jo. Lidt. Ikke helt. Du kan kun tage de der. Aha. Aha! Anna, du er så smart. What? Wow. Sådan. Tada! Okay, næsten. Så lukker vi lige her igen. Det er godt, du filmer sådan... Nå ja. Ja, det bliver bare sådan lidt Det hyggeligt. bliver nede. Kan du... Anne, nu jeg skal spørge dig om, hvis du synes om vores videodagbog, hvordan det bliver, og om vi allerede skal stoppe nu? Jamen, vi kan godt smide den her op også. Ej, det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, det ville være så hyggeligt, det her. Jeg synes ikke, det har følt som et eventyr. Rengøringsgilde. Wow, jeg kommer tæt på der. Nej, vi stopper den bare nu.